skal du have. Vi lægger ud med en lille frisk sang, så man jo altid, det er jo en tekst, man altid skal have brug for at tænke på, nemlig hver gang du smiler lidt til mig. Forventningsbarometeret rigtig højt, fordi nu kommer pigerne. Pigerne fra Aktiv Fritid, som gerne vil danse for jer, og de vil ikke danse hvad som helst, de vil gerne danse line dance. Tag godt imod pigerne fra Aktiv Fritid. Jeg var ikke klar over, at du var her i dag. Det er det her med, at det kan skabe en positiv og anderledes læse-
Og grunden til, at jeg kan sige det, det er, at vi har jo kun haft 2 børn igennem Brødre på Bibliotek, men det her, det er faktisk et amerikansk koncept, som er kommet til Danmark. Så der er faktisk lavet undersøgelser, der viser, at det er altså det, der kommer ud af et læselyst. Det er den her øget læselyst og selvtillid, som så i sidste ende gør. Også for det, den vi skal tage, så vi kender sådan lidt til det igennem foreningsarbejdet, hundeadfærd og så videre, læst om det, det interesserer os også meget. Og der var det så hurtigt, at det var hundens ejer, der skulle testes der. Og det var meget smart, fordi vi blev spurgt om forskellige ting, og vi fik forklaret mange forskellige ting, og hvordan det foregik, og så videre, og vi skulle skrive under på nogle ting, og blandt andet tillade, at politiet tog en børneattest, fordi vi er alene sammen med barnet, og det er jo betryggende for mig i hvert tilfælde, at den attest blev taget, og vi skulle også tjekke lige forsikringsselskabet, hvordan forholder det sig, og der var ingen problemer, så længe jeg var med derinde og havde min hund, så var der ikke. Men i det øjeblik, man overlader en fremmed hund til et fremmed barn, så er det ikke lige sikkert, at de forstår hinandens signaler. Daisy kunne for eksempel godt i et anfald af et eller andet signal blive meget glad, og så overvældende glad måske, og så kunne det skræmme barnet, og så kunne det få en eller anden. Det ved jeg ikke. Men under andre omstændigheder, jeg skulle være med derinde, men havde rollen som den berømte flue på væggen. Det var det der. Anden halvdel, der skulle vi så have testet hunden, og det foregik enkeltvis. Og det var meget, meget smart, at det blev gjort, fordi der kom en dame med tog, helt fra København og til Holbæk og skulle hjem igen. Og hun dumpede, og hendes kommentar, og det var til min kone, hun sagde, den er så glad for børn. Ja, dem den kendte, var den glad for. Men en læsehund skal jo være glad for alle børn, også dem, den ikke kender. Så det var jo altså sindet, temperamentet, der blev testet der. Og det var en klassisk hundetest, der blev foretaget der af 2 meget kompetente hundeadfærdspsykologer. Og det foregik blandt andet, at man kom ind i et lille rum. For mange læsehunde, de skal jo optræde i et lille rum, altså for sig selv isoleret. Det var der mange hunde, der havde sådan, så man kom ind i et fremmed rum. Der var en meget sjov ting, jeg ikke selv har oplevet, når man testede hunden før. De tog en godbid mellem tommeltotten Det var godt. Ja, ja. Inde på kirkegården.
Så både altså hele vinduet. Men jeg ser bedst på den også, der kommer der til Du hører med. Ja, det er længe siden. Det er meget brutalt. Don't go out, I know the end is coming soon. Don't go out tonight, it's bound to take your life. There's a bad moon on the right. Don't go out tonight, it's bound to take your life. There's a bad moon on the right. Hope you packed your things together. Hope you Ja, tak. Hej Annette. Jeg er på kylling. Er du på kylling? Så venter vi lidt. Ja, her er kylling. Det er godt. Jeg skal gøre med glas. Hvad